Jamen, det skal bare nyde, jo. Ja, altså, slap af. Det er forever her, ikke? Enjoy your time. Fan vil forgive dig. Altså. Hvad er dig selv? Hvad er dig selv? Hvad kan jeg sige? Ja, hvad er dig selv? Hvad snakker du? Jamen, altså, hvad er dig selv? Altså. Hvem skal være hvem, hvad? Don't listen to any shit, eller sådan noget, eller andet. Listen to shit. Lær dig selv. Right. Tro på dig selv. På din egen spil. På den måde. På den måde. Jo. Drown yourself. Og dø ind i et halv. Så vi er lige gået over grænsen, eller? Har vi det? Er lige gået over grænsen, eller? Var det ikke politi det, eller hvad? Så går bare tilbage. Nå, kom lidt. Ja. Jeg vil gå over og hente noget øl. Hey. Fuck, prøv lidt tid. Hvorfor hvad? Skal du købe alle de kaniner, eller? Mhm. Så. Mhm. Kaniner. Nej, tak. 1000 stykker. 5-10.000 stykker, eller hvad? Slap jeg mod i haven. Ja, præcis. Det kunne være op nu. Det gør jeg. Bare her. Spiser alle afgrøder.